velkommen. Hvordan jeg vil byde velkommen? Jamen, jeg har tænkt mig at byde velkommen på en meget, meget storladen måde. Med, vi snakker danser, og jeg prøver at finde ud af, om jeg kan få noget snoretræk, og jeg kan komme hoppende ud i ting og svæve. Og, altså, vi snakker helt Mary Poppins-style med sang og dans og stunts af min plan. Kunne du finde på at vinke til nogen, du kender derhjemme? Ja, det kunne jeg da godt. Det kunne jeg da godt. Hvis jeg lige synes, det passede ind, så ville jeg da gerne lige sige hej, mor. Det tror jeg, du ville være glad for. Hvad gør du, hvis du har inviteret til spaghetti kødsovs, og vi siger, at gæsterne de er ankommet, og de sidder klar, og du opdager, at der er ikke mere ketchup? Hvis der ikke er mere, hvis jeg opdager, at der ikke er mere ketchup, så bestiller jeg noget sushi. Altså, det går ikke. Man kan ikke spise spaghetti kødsovs og ketchup. Det går ikke. Så bestiller man noget. Så bestiller jeg noget fra en italiensk en eller anden lækker restaurant. Så kan jeg få dem til at levere forhåbentlig inden gæsterne kommer. Så. Hvad gør du, hvis Medina hun aflyser i sidste øjeblik? Så må jeg tage over. Jeg ved, vi har garderoben derude, fordi kostymen står for det backstage. Så hvis hun ikke dukker op, så har vi stadig alle rekvisitterne, så kan jeg jo bare hoppe i. Jeg tror godt, jeg kan bære en eller anden lille paljettok. Hvad vil du synge? Jeg vil nok synge Kun for mig. For ligesom at sige, den her sang er kun for mig, for jeg ved, I alle sammen kommer til at have det. Hvad vil du gøre, hvis din assistent har glemt at fylde køleskabet backstage? Så thrower jeg et hissefedt. Altså, hvis jeg ikke får mine 20 blå M&M's, og så jeg skal have en kælepingvin backstage, ikke? Ind i køleskabet. Hvis det ikke er i orden, så kan jeg ikke gå på. Hvad gør du, hvis du efter et kvarter finder ud af, at Tivoli har stået åben hele showet igen? Jamen altså, så må jeg da aflyse Sula Wars, og så skynde mig ud i Tivoli. Hvis de har åbent, så er det da et væsentligt bedre show. Hvad gør du, hvis Rasmus Seebach kan blive for fuld og begynder at sidde og råbe af dig midt i showet? Jamen, det har vi heldigvis planlagt efter. Vi har tre vagter på ham under hele showet, fordi vi ved, at han bare altid bliver bad shit drunk og obnoxious, så jeg regner stærkt med, at vi har mandsopdækket ham, så han ikke kan få det hele op. Held og lykke med Sula Wars. Tak skal du have.